Sidste år der blev 3 mænd dræbt af luftbomber som denne her, eller krysantemumbomber, som pressen ynder at kalde dem. Og det er da også rigtigt, at nogle bomber ligner en krysantemumblomst, når de springer på himlen. Men der er mange andre effekter. Den her laver en guldregnseffekt for eksempel. Men hvorfor bliver man slået ihjel af professionelt fyrværkeri? Ja, det gør man jo først og fremmest, fordi at man ikke har den viden og den uddannelse, som fyrværkere får. Og man gør det, fordi at professionelt fyrværkeri er langt kraftigere end nytårsfyrværkeri. Og så måske allervigtigst, det er ikke klargjort til at blive affyret. Professionelt fyrværkeri skal monteres. En luftbombe som denne her skal placeres i et rør med fast bund. Og på stupinen skal der monteres tændsnor eller eltænder, inden man kan anvende den. Og stupinen, ja, det er den her lange lunte, som sidder på bomben. Og den er vel lang, fordi at man skal kunne nå at komme væk, fordi bomben er farlig. Nej, den er lang, fordi at den skal kunne nå op over det rør, som bomben er beregnet til at blive placeret i, når den skal fyres af. Og jeg vil gerne vise, hvor lang tid der går fra, at man tænder en bombe, og så til den springer. Jeg har bare ikke lyst til at vise det med en bombe i den anden ende, sådan lige her. Men jeg har taget noget stupin med, som uden bombe, og så kan vi jo se, hvor hurtigt det brænder. Nu. Der var også godt nok taget en af de hurtige, var Peter?